Montagesæt, ventil, gearkasse og nødvendige redskaber. Tjek gearkassens position. Den bør være i open position. Monter gearkassen på ventilens spindel, således at mærket ligger over ventilens centerlinje. Juster hullerne i flangen til gevindhullerne i gearkassen ved at dreje spindlen på gearkassen. Spænd gearkassen til med brug af passende værktøj. Monter hjulet på gearkassens spindel. Indsæt låsestift. Tjek kuglens position i ventilen. Indstil kuglen i den korrekte position. Tilspænd indstillingsskruen for den åbne position. Luk ventilen ved at dreje håndhjulet med uret. Åbn ventilen delvis ved at dreje håndhjulet mod uret, således at kuglens hulkant bliver synlig. Mål det såkaldte overlap af kuglen og sammenlign den med værdien i tabellen. Værdien bør være i overensstemmelse med måltagningen. Hvis ikke, skal kuglens position indstilles med brug af indstillingsskruen for lukket position, hvor man skruer skruen ind eller ud. Hvis værdien er korrekt, sikres indstillingsskruen for lukket position. Åbn ventilen ved at dreje hjulet mod uret. Afmonteringen af gearkassen. Løs gearkassen ved at dreje hjulet i lukkeretningen. Skru boltene ud, som fastholder gearkassen. Fjern gearkassen fra spindlen på ventilen.